Abdi går i 3. klasse på Tovs Højskolen. Han har digtet en historie om Super X. Det var en mørk og stormfuld nat. Super X var taget ned i byen for at købe ind på markedet. Han var i ninja-markedet og købte nye våben. Men alle Super X's gamle fjender var også på ninja-markedet. De ventede på ham. Lige ved siden af hans hemmelige skjulte sted. Super X fandt sine våben frem, som han lige havde købt på ninja-markedet. Så kom hans to allerstørste fjender. Herr Sølki Sort og Herr Sorti Lang. Det var så farligt. Super X's liv hang i en tynd tråd. Han prøvede at komme forbi dem, men det kunne han ikke. Super X kæmpede og skød omkring sig med sine nye våben. Han var lige ved at dø. Han løbte. Pludselig dukkede der en gammel mand op med en stok. Brølede den gamle mand og løftede stokken og pegede lige mod Super X. Og skød ham ned med en strålestok. Men det er faktisk en robotstok. Strålen fra robotstokken ramte Super X 1 centimeter fra hjertet. Så blev han gal og råbte hans superord. Super X, gå i gang! Så hele hans krop gik i gang. Alle hans ting blev aktiveret. Hans guldøje begyndte med at gå i gang. Hans sølvøje begyndte med at gå i gang. Hans sorte hjerne begyndte med at gå i gang. Og hans blå nakke, eller mener hals, det gik i gang. Alt gik i gang. Super X var i superform. Han samlede alle fjenderne og puttede dem ned i en sæk. Jeg sparkede den over i sit ydre rum. Jeg kunne sparke så langt, den kom ind i et sort hul. De var færdige for evigt. Og alle mennesker i hele verden jubler af glæde. Kaster medaljer og chokolade, for han klarede byens største trussel. Super X er vores helt. Håber de endnu. Og han blev glad igen. Slut.